Ingen dag kan leves om. Ingen dag møder os igen. Alligevel hober de sig op i en diffus, intetsigende masse, der blot skal overvindes, for at vi kan nå det endelige mål. Dagene, som vi mennesker har det bedst med at være en anonym del af en udefinerbar helhed. Dagene, som vi mennesker indhylder sig i øjeblikkets naivitet, i den tro, at de specielle, unikke, uvurderlige, i desperat, uforstående endnu for dem selv, såkaldt klarsyn, fremhæves de umiddelbart positive kvaliteter med henblik på frigørelse fra mængden. Formål ukendt, resultat ufravigeligt. Håbløs, sortnende erkendelse af den individuelle betydningsløshed.